Der er den. Gud, det er den. Om jeg skal stå her? Selvfølgelig. Nej. Jeg går lige ned til den. Nej, det er da for at komme tættere på. Mm. Giv mig en kæp. Giv mig en kæp for helvede. Kom nu med den. Så. Sådan. Sådan. Så, væk med dig. Så. Så. Hvad? Nej, det vil jeg ikke sige. Det er mere det, jeg ved ikke, hvordan jeg kan komme bagud. Så der var den. Så. Det var, ja. Så. Lige lidt. Jeg skulle alligevel have haft de handsker på. Nej, det skal jeg vel heller ikke. Så.
Hvad? Selvfølgelig ikke. Man er vel presfotograf, ikke? Jamen, hvordan kommer jeg over på den? Du tager et stort stykke. Nej, jeg kan... Så. Så vil jeg gerne have Ja. Skal man lige snuble en gang? Sådan. Så. Det er godt, der er sådan et lille vink på den der. Så. Hvad siger du? Ja. Hvor morsomt. Nej, det var nogle tykkere bukser, man skulle have haft på. Så havde det ikke gjort noget. At den havde nappet en lidt. Ja, må den ikke. Ja, man kan også se det. Ja, det kan jeg mærke. Vil du have bøgesæde? Ja. Vil du have det her sæde? Gider du åbne døren? Du kan hellere sidde her, hvor jeg sidder. Jo. Så, nu kommer den. Kraftedeme. Så, gå med dig. Hvor satan, gå med dig. Jeg kan jo ikke komme ind. Den holder ikke op. Jeg ved det ikke. Giv mig en pind. Den slår mig med sin vinge. Så. Den skulle nødt komme til skade. Så, pyha. Så. Okay, så. Kan du komme ind nu? Ja. Du kan se havebjerne, de får noget. En lille smule. Så. Pyha. Så har vi da fået noget at vise, når vi kommer hjem. Nu kan du filme lidt. Jeg har ikke behov for det. Så. Det var sgu da værre, end jeg troede. Ja. Vil du ikke tage den lidt? Ja, den har ikke åbent døren. Nej, for helvede.